Hej, det her det er Bygger Danmarks Fedeste Audi R8 del 2. Hvis du ikke har set del 1 nu, så klik lige op i hjørnet og se den først. Hvis jeg kan finde ud af det, så lægger jeg et link, eller så skriver jeg et link ned i beskrivelsen. Så tjek lige del 1 ud først. I del 1 der gennemgik jeg bilen og kiggede på de idéer, jeg havde til, hvordan den kommer til at se ud, når den er færdig. Og her i del 2, der vil jeg arbejde lidt videre med idéerne, fordi der er dukket nogle nye idéer op siden. Og jeg vil også gerne snakke lidt om nogle af de idéer, jeg har fået fra nogle af jer, som har skrevet ned i kommentarfeltet. Der er også en, der skrev på Instagram. Og det er bare mega fedt, at folk har nogle gode idéer, som de bringer videre, fordi nogle af dem kan jeg jo bruge, hvis jeg ikke selv har tænkt over det. Så det er mega fedt, så det vil jeg også gerne lige gennemgå. Og til sidst i videoen, så vil jeg lige tage sådan et whiteboard-tavle, for lige at danne et overblik over, hvad for nogle dele, som jeg har tænkt mig at bestille til bilen, og hvad for nogle dele, jeg har bestilt. Og jeg vil også lave en counter, det vil sige, hver gang jeg har bestilt nogle nye dele til bilen, så tæller jeg sammen, så man kan se, hvor meget det har kostet, eller hvor meget det kommer til at koste at bygge den her bil. Det synes jeg også selv er meget interessant, fordi jeg havde et mål om, at det helst ikke skulle koste mere end 150.000 at bygge den. Og det er ikke, fordi det er nogen katastrofe, at den kommer over, men det er sådan et cirka-tal, som jeg synes, at jeg vil investere i den her bil for at bygge Danmarks fedeste. Så jeg håber ikke, at jeg kommer for langt over budget. Der var en, der skrev til mig på Instagram med en eventuel farve, om jeg har tænkt på den. Og det er en Lamborghini-farve i lilla. Jeg kan lige sætte et billede op af, hvad farven hedder og hvordan det ser ud. Og jeg må indrømme, at det er ikke en farve, jeg har tænkt over. Så jeg synes, det var et mega godt bud. Så det er selvfølgelig noget, der måske er i spil, men jeg venter faktisk stadig på, at maleren han får lavet de her farveprøve med de her tre farver, jeg har i spil. Lamborghini grøn, Lamborghini gul og lyseblå. Så det venter jeg stadig på. Og ellers så er der en, der skrev til mig, hvad med bilens tankdæksel? Og det synes jeg faktisk var en rigtig, rigtig god idé, fordi jeg har ikke tænkt over tankdækslet. Tankdækslet på Audi'en er sådan aluminiumsfarvet. Og hvis man skulle lave om på det, det er sådan set meget fedt med et lille R8 logo i. Hvis man skal lave om på det, så skal man nok male den i bilens farve. Og det er der noget, jeg overvejer. Det skal jeg da i hvert fald lige tænke over, om det er noget. Og ellers så har jeg nogle idéer. Jeg snakkede lidt om denne her lufttank, kunne man sætte imellem sæderne. Og der var en, der skrev, at hvad med eventuelt at male den i bilens farve. Og det var faktisk noget, jeg selv havde tænkt på. Ellers var det faktisk en rigtig god idé, men jeg havde selv tænkt over det, at den skulle selvfølgelig males i bilens farve, hvis den skulle sidde her i midten. Hvis den kan komme til at sidde der, det ved jeg ikke endnu. Og så skal der selvfølgelig stå et eller andet på den der tank. Det kunne fx være navnet på bilen, der kunne stå med en anden farve. Og lige det med navnet med bilen, det var faktisk noget, jeg godt kunne bruge hjælp til, fordi jeg har selv tænkt lidt over, at bilen skal selvfølgelig have et navn, ligesom Supraen fik navnet Red Sky. Så synes jeg, det kunne være mega fedt at give den her bil noget personlighed og et navn. Og det kunne være mega fedt, at det var et navn, der kunne stå på nummerpladen, fordi jeg synes lige, det er prikken over i'et, at man har en ønskenummerplade, hvor der står noget specielt på. Så ligesom med Red Sky, så kunne det være mega fedt, hvis det var et navn, som man kunne skrive på den. Men ellers, hvis der er nogen, der har nogle gode idéer til, hvad man kunne give den her bil, hvad den skulle hedde, så bare kom med det. Jeg har selv tænkt lidt over, at i forhold til, hvilken farve det skal være, så kunne farven ligesom i lidt en retning af, hvad navnet skulle være. Ligesom Supraen hedder Red Sky, så kunne det godt være et eller andet med noget med noget farve, med et eller andet, jeg ved det sgu ikke. Det er noget, jeg tænker meget over, fordi det kunne være mega fedt. Og så har jeg en idé mere her. Jeg tænker på de her A-stolper her. De er sådan lidt kedeligt plast. Dem havde jeg tænkt mig at beklæde med alcantarastof, og så kunne man jo lave nogle syninger nedad her, hvor jeg eventuelt kunne skrive bilens navn. Jeg kunne også lave min egen lille underskrift og skrive made by, og så mit navn, ligesom jeg gjorde med Supraen. Det kunne også være en meget fed idé. Jeg havde jo sagt, at jeg ikke rigtig havde nogen planer om at lave så meget om motorrummet, men alligevel så fik jeg en, hvis jeg selv skal sige det, en meget fed idé. Og det var, at den her sorte bjælke, der er i midten af indtuningsmanifolden, det kunne være lidt fedt, hvis den blev malet i bilens farve. Og denne her, hvis man skiftede denne her ud til carbon, så i stedet for at der stod V8, så kunne man skrive bilens navn her. Det synes jeg selv kunne være en meget fed, meget fed løsning på lige at lave sådan en lille upgrade i motorrummet. Jamen, vi lige rykker ind i kontoret her, og på det her whiteboard, der har jeg lige noteret ned her alle de ting, som jeg gerne vil bestille til bilen, og så vil jeg lave nogle markeringer af,
når de er bestilt, og så er der den her counter, som kører med, hvor meget det løber op i. Og jeg synes lige, vi skulle starte fra en ende af. Bodykittet som noget af det vigtigste til den her bil. Det er jo mega vigtigt, at man finder det rigtige. Det er bestilt, og jeg har fundet et mega fedt bodykit. Og jeg vil lige sige, at når man laver sådan en bestilling her til sådan en bil, og det kommer fra den ene ende af verden, og den anden ende af verden, og den tredje ende af verden, så er jeg sikker på, at vi kommer til at løbe ind i et eller andet problem med noget, der ikke dukker frem, og noget, der dukker frem, der måske går stykker, eller der skal nok komme i hvert fald nogle bump på vejen, og det må man bare tage med. Og første bump på vejen, det var det her bodykit, jeg har bestilt. De kunne lige pludselig ikke levere det til Sjælland, fordi det er en ø. Nå, altså, som jeg siger til dem, der er en bro. Men det kunne de ikke, så jeg måtte lige have fat i min kammerat fra Aarhus og høre, om han kunne tage imod et bodykit, og det kunne han godt, og det kunne godt levere til ham. Så jeg skal nok til Aarhus på et tidspunkt og hente bodykit, men kan vide, om jeg nogensinde ser et bodykit, det må vi jo se på. Men et bodykit er i hvert fald bestilt, og jeg vil ikke afsløre nu, hvad det er for et bodykit, men jeg kan afsløre, at det bliver mega fedt, og jeg har ikke bare gået med det billigste. Jeg synes, jeg har fundet et, der har været sindssygt fedt til prisen, også fordi der er nogle fede carbon-detaljer på. Så det glæder jeg meget til. Men den er bestilt, så der laver vi lige sådan et V her. Udstødning. Jeg har bestilt en Top Gear F1 udstødning fra England af, og jeg havde andre udstødninger at spille også, blandt andet en titaniums udstødning. Og det kunne også være mega fedt, men jeg er altså gået med det sikre valg, og det er Top Gear udstødning, og det er fordi, at der er et hav af videoer på YouTube, hvor folk fortæller om den her udstødning, og der er jo blandt andet spjæl på, som man kan åbne og lukke, og det synes jeg kunne være mega rart, specielt på grund af mine naboer, som bliver lidt træt af mig, hvis jeg bare kører med åben sportsudstødning hele tiden. Så er det altså rart at kunne lige trykke på en fjernbetjening og så lukke det her spjæl. Så jeg er gået med det sikre valg og bestilt en Top Gear F1 udstødning, og det glæder mig meget til, fordi den her bil, den skriger efter at få mere liv. Så når den kommer på, så bliver det bare nice at køre bilen. Luftundervogn. Der var en, der skrev i kommentarsporet, at der var en bestemt luftundervogn, han sagde, at jeg lige skulle gå ind og tjekke ud. Og jeg har tjekket luftundervognen, alle de mærker, der er til denne her. Og jeg er altså gået med Airlift Performance, som er nogle af de førende inden for luftundervognen. Det er så heller ikke det billigste, men det er sgu være noget af det bedste. Og lige med luftundervognen, der vil jeg ikke gå på kompromis, der vil jeg have noget ordentligt. Så den er bestilt. Og jeg har selvfølgelig bestilt det, som er det vigtigste at få hjem nu. Det er blandt andet også rundt af bilen skal males og så videre. Men ellers så der er også nogle ting, jeg ikke har fået bestilt nu, men det kommer jeg tilbage til. MagRide Delete Kit, det er også bestilt, og det er simpelthen fordi, at bilen har jo det her MagRide-system i støddæmmerne. Og når jeg sætter luftundervogn på, så tror bilen, at der er noget galt, fordi at det her MagRide melder fejl. Så jeg har bestilt sådan en Delete Kit, der gør, at bilen tror, at den stadig har de her MagRide-støddæmmer på, så den ikke laver en fejl instrumentbord. Så den er bestilt. Jeg snakker lidt om det her carbon frontklap, som jeg gik lidt væk fra, fordi det bliver for dyrt. Som sagt, så har jeg et budget, der hedder 150.000, som jeg selvfølgelig prøver at holde mig under. Og hvis jeg skulle købe en frontklap til 20-30.000, så går det altså lidt for stærkt, og så vil der skulle spares nogle andre ting. Så jeg har altså valgt ikke at købe en carbon frontklap, men jeg har bestilt to forskellige slags luftindtag, som jeg vil overveje at montere på frontklappen for at lave noget lidt ekstra derude foran. Og det, jeg ved ikke, om jeg kommer til at gøre det nu, eller om jeg kommer til at bruge det. Men nu er det i hvert fald bestilt, og så må vi se, når det kommer, om det er noget, jeg kan finde ud af at få til at se pænt ud. Carbon sidespejl, det er også bestilt. Carbon bagspoiler, den er også bestilt. Og det var lidt svært, lidt tricky med den bagspoiler, fordi der er ikke så stort udvalg, der er flik af pæne bagspoiler. Og den ene bagspoiler, som jeg har fundet, som er rigtig, rigtig pæn, den koster altså med fragt og med importtold op imod, vi nærmer os 18-20.000 danske kroner for en bagspoiler. Og det vil jeg simpelthen give for en bagspoiler, fordi så løber det altså alt for stærkt. Så jeg har fundet en spoiler fra den nye Audi R8, det vil sige den nye generation, og det er et kæmpe sats, fordi jeg aner ikke, om den passer på. Jeg så et billede af i den her salgsannonce med en, der har monteret den her spoiler på den første generation af R8, så jeg tænker, at der måske vil den passe. Der er bare lige den udfordring, at man skal også kunne åbne motorklappen, og den spoiler, der sidder på nu, der kan man lige præcis åbne. Så jeg aner ikke, om den kan sidde der, og om den overhovedet kan åbne. Men altså, det er heller ikke værre, at hvis jeg får den her hjem, og den ikke passer, så må jeg jo bare sælge den igen. Jeg ved, den passer til den nye generation af R8. Eller generation 2, så det er sats, men vi tager chancen. Så er der, jeg har snakket lidt tidligere om de her sideblades. Jeg har jo carbon sideblades på, som er mega fedt,
Men de her V10 sideblades, det er altså nogen, der går meget mere ud i siden og gør bilen bredere. Og det er besluttet, at det vil jeg rigtig gerne. Så det er også bestilt. Jeg snakker lidt om i tidlige videoer, at jeg vil have nyt ret i fra den nye R8. Og det, der er lidt udfordring, det er, at dem, jeg har kigget på, jeg kan ikke finde nogen med, hvor det er komplet med airbag og knapper og det hele. Så hvis der er nogen derude, som har et godt bud på, hvor man kan købe det hele, altså ikke eventuelt rettet, det kan jeg godt finde, fordi det skal være et mega fedt ret, men i hvert fald airbag og så videre, knapper og så videre. Jeg kan selvfølgelig gå til Audi, men jeg ved allerede nu, at så bliver det for dyrt, hvis jeg skal, også fordi at et nyt ret og så videre, det skal ikke koste 20.000, jeg tænker sådan lidt en 10-15.000, så det skal selvfølgelig ikke være for dyrt, det kunne godt være en brugt airbag for eksempel. Men hvis der er nogen, der har bud på, hvor man kan få det, så hører jeg gerne, og ellers så vil jeg gøre det, at jeg køber et ret, der passer til generation 1. Der kan man altså også få masser af fede ret i carbon og alcantarastof og så videre. Så det vil jeg selvfølgelig overveje. Og grund til, at jeg ikke har bestilt det her ret endnu, det er jo fordi, jeg ikke har fundet, hvad farvebilen skal være endnu. Fordi der skal selvfølgelig være nogle syninger i rettet, der passer til bilens farve. Og hvis ikke jeg kan få det, så skifter jeg selvfølgelig syningerne ud i det ret. Men jeg venter med at bestille det ret til at lige finde ud af, hvad det skal være. For det er ikke noget, der haster. Det samme med fælgene. Jeg har ikke 100% besluttet mig, men jeg kan lige sætte et billede ind af, hvad for en fælge, som jeg har i kikkerten. Og det er altså også et sted, jeg sparer lidt, kan man sige. Jeg kunne godt gå ud og købe nogle Ferrata-fælge til 30.000, men igen, budgettet, så vil det løbe for stærkt. Så jeg har altså kigget lidt på de her Japan Racing-fælge, som passer på bilen, som jeg synes er rigtig, rigtig fine. Så det er i hvert fald noget, jeg overvejer. Og der var også en, der skrev, om jeg havde set Brian Frederiksmose. Han har hans 20-tommer-fælge til salg fra hans Aventador. Og jeg vil endda kigge på det, men det passer altså ikke på. Der er forskellige hulafstand for og bag på sådan en Aventador, så det passer ikke på en Audi A8. Ellers er det rigtig godt bud, og tak fordi du skrev. Men fælge har jeg ikke bestilt endnu. Det kan altid komme senere. Rørhaler V10. Grunden til, at jeg ikke har bestilt dem endnu, det er fordi jeg venter på bodykit at komme hjem, så jeg lige kan sikre mig, at de her rørhaler, jeg har kigget dem, de passer på i forhold til størrelsen. Og lige nu der sidder der på sådan en V8, to rør i hver side, men jeg vil altså gerne have de her V10-style rørhaler på, som er store og ovale, og så skal det selvfølgelig være sort, så det passer til bilens design med de her sorte elementer og det sorte tag og så videre og carbon-detaljerne. Så sorte rørhaler V10-udgave, men de er ikke bestilt endnu. Så var der det med bilens navn. Jeg har ikke fundet bilens navn nu. Jeg har heller ikke fundet bilens farve endnu. Men når jeg har fundet bilens navn, så skal jeg selvfølgelig have lavet nogle klistermærker, som jeg skal have sat nogle forskellige steder på bilen. Og det kommer jeg tilbage til på et senere tidspunkt, men det skal jeg selvfølgelig have bestilt. Og når jeg har monteret luftundervognen og bodykittet og ser, hvor lav bilen er, så skal jeg tage stilling til, om der er plads til et ekstra frontlæb på forkofangeren. Så det er også noget, der kommer lidt til sidst. Bilen skal selvfølgelig være mega lav, når den holder fuldstændig sænket ned, men jeg ved ikke, hvor lav den bliver med luftalderen og med det bodykit, så det må vi se. Og det samme med sideskørterne, jeg overvejer, at ligesom på min BMW og min Supra, at jeg har de der carbonplader, det overvejer jeg også at montere på det her, men igen er jeg jo nødt til lige vente til at se på bodykittet af, hvordan ser det ud, og hvad kan lade sig gøre, og hvor lav er bilen, så det venter jeg også med. VCDS-udstyr, det er også noget, jeg er nødt til at få fat i. Hvis der er nogen, der kender derude, nogen i Nordsjælland, der har noget VCDS-udstyr, de gerne vil låne ud eller hjælpe mig med at programmere, så må I meget gerne se til. VCDS, det er altså en computerprogram, man sætter til Audi'en, og det er jeg nødt til, fordi min bagspoiler, som kan løfte sig på sådan en Audi A8, den er koblet fra, fordi man har monteret den ekstra spoiler. Men jeg er simpelthen nødt til at få den koblet til igen, fordi ellers så kan jeg ikke skille bagenden på bilen ad. Jeg skal ind og have skruet bagspoilerne af, jeg skal have bagkofangeren af osv. Jeg skal nu montere udstødning og det der, og jeg kan simpelthen ikke skille bilen ad, før jeg får den der bagspoiler op. Så jeg er nødt til at få fat i noget VCDS-udstyr, og hvis ikke jeg kender nogen eller kan få fat i nogen, så må jeg jo bare købe udstyr selv. Men eftersom jeg ikke skal bruge det så meget, så kunne det være fedt, hvis der var nogen, der lige kunne være behjælpelig. Så er der bilens logoer. Jeg skal have sorte logoer på bilen, og jeg skal have logoer på bremsekaliberne, når de er malet, og så jeg skal købe nogle logoer på et tidspunkt. Det er ikke noget, der haster, det er noget af det sidste, der skal gøres. Carbon dæksel motor, som jeg talte om tidligere, så var der det her dæksel, den her ene dæksel i motorrummet, som jeg gerne vil have i carbon, og den er faktisk bestilt. Jeg laver lige markering, og på med counteren på den, så vi kan se, hvor meget der løber op i. Så er der interiøret på bilen. Når jeg har fundet ud af, hvad farve bilen skal have, så har jeg et katalog, hvor jeg skal finde en tråd, der passer i bilens farve, som jeg skal bestille. Jeg skal bestille noget alcantarastof, og jeg skal bestille noget lim til at montere stoffet. Og det er heller ikke noget, jeg har bestilt endnu, fordi at det er noget, jeg skal lave på et meget senere tidspunkt, så det venter jeg lige med at bestille. Og det tror jeg var sådan det for nu, fordi at
Når det her det er bestilt, så er jeg klar til at komme videre med bilen. Når det er til efteråret, pladerne skal have den, så er vi klar til at begynde at skille bilen ad. Vi er klar til at montere luft under vognen. Vi er klar til at prøve at montere bodykittet. Vi skal have sportsudstyrning på. Og vi skal gøre bilen klar til maler. Og jeg skal selvfølgelig aftale maleren, hvornår den skal males, og vi skal finde ud af, hvad farve den skal være. Og når det så er gjort, så kan vi så kigge på nogle af de andre ting. Failure, dæk og alle de der ting. Det kan komme på et senere tidspunkt. Og der kan nok også komme flere ting på min liste. Der kommer helt sikkert nogle flere idéer og nogle nye ting, der gør, at der er stadig lidt plads til på linje hernede. Så det er overblikket det her. Det er overblikket over de ting, vi skal hjem til bilen. Det tror jeg var det for denne her afsnit del 2. I del 3, der skal vi selvfølgelig have, når vi har fået nogle af de her pakker hjem, så skal vi have pakket det ud og kigget på delene, og så se, om det er noget, der ser godt ud, og noget, der kan bruges. Det var alt for del 2. Så ses vi bare i næste video.